Oh, vi spiller custom game. Secure the room. We need to protect the biohazard container. Vi vil kede os bare lidt. Og vil du ikke love mig og ikke og hvad? Vil du trick, vil du ikke sidde lidt med at så ikke gøre noget? Du må godt køre ind, men du må ikke skyde mig. Okay, så skal jeg nok lade være med det. Okay, jeg må kun skyde kamera så. Ja, du må godt skyde kamera. Derfor du er alt for god for den. Op 4 located the biohazard container. Down to 10 seconds. 5 seconds. Ej, du har lavet sådan noget. Located the biohazard container. Jamen så. Og du må ikke springe igennem den der mur der. Du trick. Nej. Fuck, du kan ikke se det. Jeg kan ikke se det. Du er helt sort. Mission failure. Easy, lemon squeezy. Easy peasy lemon squeezy. Og så vælger jeg også bare, nu vælger jeg også bare en trick. Så må du heller ikke bruge trick til at chaufføre. Jamen, Locate the du biohazard ved godt, container. du drev min drone rigtig hurtigt. Så jamen, er det okay at skyde dig? Okay. Nej! Men hvor meget liv har du tilbage? 5 seconds to Ramte kun 2 gange. Nå, så du har biohazard container location fjerde unknown. liv. You are clear to engage. Find ham! Jeg kunne altså godt se det, jeg har bare lige fået spørge. Men vi vil ramme 5 likes igen. Ja. Med 10 likes skal vi komme på den anden video. Nej! Okay, vi lader være med at lade dig. Værsgo. Op 4 neutralized. Mission successful. Når du bruger den samme skovebold på min Twitch, mand. Nu må jeg skyde dig, og jeg mener det. Nej, det er jo hverken noget at sige. Men skal du ikke sige, at du kommer og skyde mig 2 gange? Secure the room. We need to Fordi protect the biohazard det er container. fordi, du er god til Rainbow. Det er da ikke min skyld, bare fordi du ikke har købt spillet noget efter mig.
Så vil du have langt, så vil du give mig masser af tæsk, jo. Nå, jeg ved godt, at jeg er på vej sådan. Op 4 drone has found the biohazard container. 10 seconds left. 10 seconds to insertion. 5 seconds. Op 4 has located the biohazard container. Se, du var alt for nu. Eller jo ikke nu, men du var irriterende. Du skal ikke kalde mig for nu. Det er du nu. Fordi jeg havde grunden der. Det er da ikke min skyld, jeg skal så godt med hende. Nu chiller vi lige lidt. You will be detected by hostiles. Your location has been compromised. You will be detected if you remain in this area. You have been spotted. Undgår faktisk med dronedag. All friendlies were eliminated. Mission failed. Ja. Godt. Locate the biohazard container. Og jeg ramte dig 2 gange. Det er da altid noget godt. 10 seconds to go. 10 seconds remaining. 5 seconds before insertion. 5 seconds and counting. Biohazard container location unknown. You are clear to engage. They will attempt to locate it during the assault. Vi må nødt til at stoppe videoen. Så hej, og lad os håbe, vi kan ramme 5 likes. Ja, 5 likes, og vi håber, vi kan